gang i jer. Og det skal der også være i de næste par timer, spiller jeg. Og det gør jeg, fordi jeg laver det, jeg er lidt gammeldags. Jeg laver det fuldstændig, som når jeg laver en radioudsendelse. Det vil sige, at jeg snakker lidt smule ind mellem melodierne. Det er nok der ved, at jeg snakker så lang tid, som jeg gør i radioen. Og når jeg siger radioen, så er det fordi, jeg stadigvæk laver en radio på P5. Det er der noget, der hedder at diskutere lytte. Nå, under andre omstændigheder, jeg kan se, at jeg lige er kendt ud til den helt store 80'er-fest her. Jeg ved ikke, om I havde sådan nogle krammerhuse på hovedet i 80'erne. Det synes jeg ikke rigtig er menet, som taler med en nyhedsaften. Under alle omstændigheder, så er jeg glad for at være her. Og jeg regner med, at I er med til festen, så længe den varer overhovedet. Er I med på, at jeg starter med en melodi fra min Grand Prix-tid? Der var rigtig, rigtig mange år, hvor jeg lavede det danske Melodi Grand Prix, og 21 gange kommenterede jeg faktisk det internationale. Alting har sin tid, men jeg husker dette, jeg vinder rigtig, rigtig godt. Og husk, det altid originale som ekstra. Ah, vi er i 1982. Så har jeg tænkt for kolde tv. Yes, og det her, det er Brix, der lige pludselig vandt.